What's up, Jace, niggas, man? Nej, i dag skal vi spille Counter-Strike. Spiller det gun game. Det der Simpsons maps. Jeg synes, det er pænt nice. Jeg har lige vundet 2 games i dræk, men det er helt vildt. Nu skal jeg lige downloade den her map, fordi jeg har sgu ude. Jeg skulle ikke spille så meget Counter-Strike. Nå, så for helvede. Ja, CT. Jeg ved ikke, hvorfor man i gun game, det tager altid CT. Det er også der Simpsons. Men jo, jeg kender godt den her, fordi jeg har spillet den på min gamle computer her. What the fuck? No. For helvede. Fik jeg ham ikke? Lol. Nå nej, det var ham der Pogo. Fuck shit, der spawner de. Nej, jeg blev også bare blamet for aimbot i sidste map der. Jeg fik lige sådan en 7-man feed. Det var træt, jeg ikke fik optaget det, men jeg troede ikke, jeg var så god til det. Jeg gik bare rampage. Sådan, mand. Så vinder vi fandme det lort her. We're gonna win this shit. Oh! Okay. Håber fandme godt nok, at jeg optager lige nu. Killing spree. Det her det er hvad jeg kalder ham. Nej. 18-2. Ja, det er nice. Nej, det er fint. Det er ikke lige min mening at pakke sådan bedre, men... Not today. Not when I'm recording, of course, motherfucker. Jeg elsker den her gun her. Den er bare nice. Nej! For helvede, jeg skal ikke rush ned til deres spawn. Det er sgu det dummeste, jeg kan gøre. 19-3. 19-3. Ja, mand. Læg der sgu dernede. Jeg tror, de rage quitter lidt over der. Okay, jeg var med ingen. Shit! Jeg hader her granat. Dø sgu da. Oh fuck. Der. Nej. Fuck, han får mig. Han har været heldig med nogle granater, kan jeg se. Jorden, nu er ingen granater. Det kommer til at være et lort game, det her, mand. Men jeg kan ikke finde ud af de lortegranater her, mand. Go down and come again. Nå. Lad os tage et game mere, mand. Det skal vi sgu da. Jeg kan sgu ikke blive ved smidt af med det her. Det lyder godt til musik der. 2 sek. Hvad? Ikke lige nu. Nej. Sorry, det var min mor.
Vi skal nemlig ud og spise i dag. Vi ses nu.